Kom nu! Nej, den hold nok. Op, højere op. Og så rammer også en på styk. Ja, jeg skulle rende ind også foran i hovedet. ادم دوام يلا يلا شباب خلاص بحاجة قوموا ليكم عادل Kom så, Ejhan! Sådan! Jo, hvem er højkaptajn? Hvem er kapitan? Skyd! Ja! Ja, kom ud med ham! Ja, Emir! Ja, Shabbat! Spil bolden! Simpel! Skal komme ud! Hvor er det lemmer? Hvad sagde du? Ja! Kæld skulder! Der er hjørne! Der bliver Mbappe spiller på holdet. Ja, tak, Adam! Ja, Adam! Hey, spil spark! Lund! Hjælp ham, han er alene, kom nu! Adam, gå med ham! Ja, han spiller, Lund! Hold da op, hvor dårlig Lund! Nej, خلاص, kom igen! Batuan, Adam! Adam! Min mor og far, de er meget skab for os. خلاص, Adam, kom! Kom, pres ham, Adam! Pres! Adam! Kom nu! Hold da! Kom tidligere jo. Sig stille den godt og se. Hvorfor skal du håbe, at den godt? Tal, du har fejl! Hvad med tal? Der er ikke noget godt, der er ikke noget godt. Der er hylder. Godt kæmpet. Men det kan ikke komme op, og han spørger ham bare gå på banen. Hold op, Barto! Nej, gå på hyldesektionen. Åh, det skal være sådan der. Den kom. Men næste uge, så det er med NMB, eller hvad? Hvor han var ude 2 år, men det er til mig. Han var med til at... Er jeg simpelthen? Jeg overholdt sig bare Ja, det er der faktisk noget i dag. på noget drik. Det er rigtigt. Nej, hvad fanden? Herovre. Og det var Bjerg, Lund! Er det ham, der står? Der er Lund er fri over, Lund er fri. Lund er der. Kom ned! Kan vi bare? Er du på video?
skifter ud, vi skifter. Jeg tager ham. Jalla, Zeki, kom. Ja, vent, bror, vi skal lige se flere. Kom nu! Ja, det er godt kæmpet. Hvor er det lige på Norden? Hold os kæmpe igen. Godt lavet. Jeg kan give det hende altså. Du spiller venstre, ikke? Du bare det her aftale med Helland. Den gode af dig. Fuck, det var brutalt lavet det der. Lavede det der bror. Bare lad ham tale, juble. Ja! Afslut. Skud! Fint. Nej, jo. Rummer. Det hjælper meget, så skal jeg ligge den der i pas. Læk ham! Kom så, Anas. Godt. Hjælp ham. Sådan. Kom igen. Kom Emil, følg med ham. Ind på ham. Skal vi tage ham derude igen? Tag ham ud igen, bror. Det fik et mål på grund af Adams fejl, ikke? Godt se! Aha, kom igen! Adam kan ikke løbe. Emil, løb de Bror, han kan ikke løbe. Hold godt til 3-0. Kom! Jo. Jeg må have en angriber. Knopspil, kom nu! Ja! Se Lund! Ej, dem gider slet ikke. Prøv det, skyd! Prøv den bare i sang. Jeg har ikke sagt noget. Lund, løb frit! Hvad de har sagt? De råber bare folk. Husk et fjasse med i tal, bror. Han er offside. Ja, Batuan! Hey, dommer! Hey! Amen, lad være med så smart! Giv ham nu så smart! Godt, Emil. Emil er der styr på det, mand. Første gang. Dommer! Det er god mentalitet, bror. Det er god mentalitet. Alt om halvt. Det bliver 2 ikke. Ja, det er ikke fedt. Ja, der står også på mål. Der, den anden side, du kigger på. Hjælp ham! Kom nu, hjælp! Ja, der er ikke nogen, der hjælper dig. Hvorfor står du ikke? Se Adam! Lund, Ejhan! Det er din, Ørland. Okay, så skal vi sige, selvfølgelig sige det. Der har vi manden. Over alle mænd. Wagner! Hvorfor gør du ikke at svinge, mand? Oh my god. Wagner. Hallo? Du skal centerbakken. Ja. Herop, der er frit. Kom. Anas! Så bare til lykke. Bare spil Lund. Kom. Jalla, Lund, godt gå med op, Lund. Tag løbet, kom, se her. Flot. Kom igen. Hvor holder du fra siden? Hold os, det er fint, godt lavet. Hvad er der derude? Nej.
Er det Alfred? Nej. Den er ude. Fortsæt. Kom her. Hold din kæft. Godt i min. Herover. Ja. Hvad er det, der sker? Emil, kom nu! Hvis han tror! Han er bare ikke så meget, han ikke Emil! Hvor er han? Ja, nu er jeg tilbage. Men hvis han der var lidt hurtigere, og kom forbi alle og brugte til svig. Ja. Så var ikke kommet op. Jeg vidste ikke Emil. Omid, gå ind! Ahmed! Nej, ej, han er højre. Ej, han er højre kant. Kom på, det kom. Jeg kan sige gang i det der for os. Og det er så den side. Han kommer ind på den side. Det går meget op. Oliver, din mand! Flot, fremladet! Rolig, bare tvart, rolig! Der er frit herovre. Sådan. Lund kommer og hjælper ham. Hanna, Vi skal 6 herude for I, det er ikke godt. Jeg skal aldrig dig sådan længe. Er det bedre nu for I? Ja, det må han gerne. Kom igen! Ja, det er helt. Oliver! Mikro! Ja. Anders på kanten, og så små og tegnen i stedet for Ejhan. Ui! Ja! Brændt i form. 3-0, de fortsætter. Er vi får i gang? 3-0. Prøv at se dig. Hvem skal skift? Ejhan! Dommer! Ejhan, kom ud. Ejhan, kom på midten. Jeg føler ikke, at jeg kan få højere syg. Det er svært. Godt taget! Især fordi ingen skal ikke vise. Hvad trækker I op? Måske du går anden. Kom så, Anders! Jeg tager Anders! Ja! Ring vi lige ned på 4. Dommer! Skulle man lade være med at trække op i det? Det er boykot. Vi laver boykot på dig. Vi laver det boykot på her. Nej, gør jeg. Det gør jeg! Jeg gør det, Walter kommer. Godt til en! Nej. Så er det netto. Men ved du, hvad der er fedt af dig? Det er fedt, vi skal ikke gøre rent på gulv og sådan noget. Vi skal ikke sætte den på gulv. Ja. Kom, det er Mange har Lund! sagt det. Så er der Lund! Ved du, der Kan du huske Karoline? Vi har en god føring. Hvem siger, det er holistik? Hiv! Krallers! Kom herover! Sagt vi? Kom! Vi skal bare gå ind i hjemmebanen. Udvikle! Kom nu, Shabab! Kom nu! 7-0 Madge! 7-0 Shabab! Hvor skal jeg hen? Sig det for hvem der skal holde en mad. Skål til hvad? Han dommer ham i den hvide. Er de gået i gang? Nej, de spiller ikke. 6,6. Hvad gjorde du? Oliver, han er blevet fuldt det der. Salam. Hvem var der råbt? Er du ikke dommer mere? Nej, det er godt. Ja, jo. Han er ikke 05'er, mand. Jeg ved det ikke, jeg kender ham ikke.
Godt, Almir, kom! Bare Almir i. Kom, vent herover! Ja, dommer! Spark! Adam, kom lige med Emil frem her. Oliver! Hvor er det? Vi kan spille. Vi er godt startet. Nu første halvleg, hvor anden halvleg, jeg ved ikke, hvad vi laver. Ja, Waller, ja. Hvad er der? Jeg laver de blink til, og det er bare godt. Mikkel, hvad med I der den anden? Dommer, vi skifter! Var det ikke han er gammel? Kom her, lad os se Yasin! Hvor man kom til et bord. Ikke så stille! CJ! Var det ikke det, de snakkede? Wingmaner der. Jeg wingmaner der. Almir, kom nu! Slap af, jeg var fordi på ham, hvor charmerende ham der, når han er. Oliver har brugt den til sin... Nej, det er Adam har også brugt til kom! Godt, det er godt, det er godt! Det er godt! Ja, men han er ikke kommet. Derovre! Så jeg siger, det var den kort, han ikke var der. Messi, sukkerbold! Kom igen! Det var en god bold, det der. Det var sukkerbold. Afslut, kom! Kom igen! Løb! Adam, du har den! Tag det roligt! Vend tilbage! Løb! Adam, du har! Han har været goated, den her kamp, eller? Kom så, Adam! Kom, Adam! Kom ud i! Den er ude! Mikkel, det ser bøse. Han er lige der, han reagerede i det. Nej, det er for tiny, lad mig lige kunne. Skal jeg prøve, skal jeg må grille? Ja. Er du klar? Kom, Kom, tegne. Vil du have din egen flotte bil? Igen, tilbage. Ja, så kører jeg, bror. Hey! Risbak! Solbriller på. Hvad hedder det? Den virkede ikke i min tøj. Nej, man, jeg kommer alt for langt væk. Godt! Ja, nu. Anas! Det der. Oh my fucking god! Hvor fuck han er fin, man. Og det var på video. Jo, ja, den er også sindssygt ham der. Så god. Ej, han gør de ting! Emil! Hvorfor er det lige? Begge sider popper ud. Vital er der! Lundingsstøvler, ja. Just støvler. Bare Vital! Bare der er ikke nogen med dig! Vital er der! Midten! Ja, i midten! Helt over! Hej, en bag. Mund til mund. Spark hans ned, prøv at sparke hans knæ, gør et eller andet.
han herovre. De spiller fucking lort. Har Zeki spillet i dag? Han kan ikke komme ind. Bro, Zeki er inde. Se der, se vores venstre kan. Grøn Leitan! Hvem er det der bliver? Jeg skal lige Nu? Nej, det står Nå, fordi du lige kom ud af teamet. Du skal fandme tage løbet. Tag løbet, Adam! Kom! Adam, du er så vild, bror! Gør det for mig, han er der, han er der. Og så spil, ja tak! Og så tag bolden! Hans lange ben, bror, hvordan? Adam, knæp ham! Sådan, Adam! Den er han løber rundt, den er han løber. Hvor er det ikke? Nej! Ja, sejt! Han viser stadig! Det er lige meget lige der. Gril lidt højere, det er faktisk godt. Bare stille og roligt opad. Det er så delt til at få det væk. Ja, det er koldt. Spil mig så lidt videre. Så jeg kan tage mig op. Kom nu! Det er min taktik. Den ene halvår er 130 meter. Det er Zeki. Jeg må det. Hvor er det ikke min? Det er så det. Det er lige så. Så må vi skifte den. Den er også rigtig. Den kan klippe det. Hvem tager jul? Du skal også. Hvem tager jul? Anders kommer ind. Stå for Anders. Og så kommer du ind i stedet for det. Lund. Lund. Spiller venstrekant. Hvad sagde du op der? Det er ikke fint. Gudse! Happy! Er det du har nu? Ja, du har. Kom. Det er 3 andre. Nej. Nej. Hvor mange er I klar? Skæn! Skud! Den scorer. Hvad så jeg? What a fucking leg! You fucking what? Sådan. Hvad så jeg? Jeg sagde til hende. Det er godt. Så! Lund! Lund! Se ham! Bare længere op. Sidskift! Der er helt fedt! Det er bare på. Helt fedt! Hvor er det muligt sommer? Du vil have målet til den første bak. Fuck, han er frisk, Ruller. Accepteret med det samme. Fuck, han er frisk. 150. Kraberne hele dagen. Fucking fjerner I. Uden på Anne spil. Anne siger, spiller på hjemme. Herover! Der er syge. Ja, Ruller. Ja, det er okay. Lars, hok, Enes! Ruller, hjælp ham! Spark ham ned! Hjælp ham! Kald efter bolden, mand! Wow! Kom så, Gerben! Kom, Victor! Du er ikke nogen, der kan røre, Anders.
Det gør der, han! Kom, Victor, skyd! Kom så, Victor! Hvor er det vildt, mand! Se ham herop! Godt! Hvor fik German? Hvor fik German? Jeg vil gerne lige se nogen i det. Dommer, hvad siger du? 25 år! Der er kun 23 minutter. Hvor 4 over en ophold. Kom så, op på hovedet næste gang. Jeg er klar igen, Rotter. Jeg ved det ikke! Jeg tænker, at I står bare det job. Lad mig lige komme i smag. Vi må ikke købe godt, man. Skal alle brokke her bare. Jeg har lige sagt til jer, der er fælles det før. Hvor er Miklo? Jeg tror, Mamba! Miklo! Kan jeg komme ind i efter Kom så, German! Ja, sgu da, det var Altså, er du sikker på, at det er 5 minutter eller sige? Han er ikke dårlig. 5-10 minutter. Jalla, German! Så du den, hvor jeg ventede, hvor jeg kom på. Jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde. Jo. Undersøg mig ikke, det kan German. Undersøg mig ikke, German. Undersøg German. Kom, Oliver. God. Vi skifter! Ali! Hop! Hvor har ham her været? Jeg skal bare ikke sætte dig spidsen derfra. Kom til dig! Jo, Hital, gå lige på målet. Ja, put lige mål, please. Så får du det, German. Kom on! Mål, du har German! Mål på German! Op på German! Hvor er han? Hvor er German? German rage quittet. Kom, jeg står derovre. Kom så, Hital! Hey, skulder! Kom nu! I stedet bagud! Han kaster sig den rigtige Du er ikke lund. Du vil gerne have den. Mener du det? Kom, Yasin! Jeg tæsker dig, hvis du prøver at tage den. Ja, tak! Yasin! Kom altid, hvor du kan lade de point. Jo, vi fører lige med 10 point. Wallah, han gør det med vilje. Kom du, Bo! Kom du, Bo! Oppe, højside! Oppe! Så tager den selv her, Solo! Kom du, Bo! Det er ikke vores skyld, German gik ud, da du kom ind, forstår du? Han er rystet. Jeg siger det sammen. Det er dårligt. Vip på! Wow, Vital! Kom på det! Skyd! Shuf.
færdige! Godt spillet, Shabazz! Målet kan bare... Men, kom on! Kom nu, Shabazz! Det er godt spillet, det der. Wallah, det var godt spillet. Jalla, kom! Jo, Shabazz! Tættere på dem! 3, 2, 1! Nej! Det var den forventelse! Jeg skal nødt til 16 minutter. Det er så ganske. Tag en på, han kan komme med. Det er ufortjent sejr. Smil nu! Adam, smil! Tag det billedet! Tak, Shabazz! Ja,